Kom med golden. Kom med det. Vi starter på lort. Ja. Ja, okay. Og vi starter på lidt mere lort. Ja, den har jeg 5 af eller sådan noget. Så. Nå, fint nok. Højre venstre. To legendaries. Igen Det pak. er det der. Ja. Bare en af dem. Kom med det. Jordalini Yserat. Åh, my fuck. Kurva. Kom med det. King Crush. Jeg vil have golden. Det er pack der. Hvorfor? Den fucking I en pack fucking der. lorte arena. Øj. Vorliegt mir Farschen. Nein. Hvor mange legendary har du nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh my god. Kunne jeg disenchant den her? Nej. Hvad fuck var det for et pack? ØP-pack. Shit. Fuck, den har en nice nummer til den her. Bitch, get on my level. Hvad skulle jeg disenchant til? Det er den der auctioneer, og så... Flare? Og flere også. Hvorfor flare? Nå. That's why. Og så kan du altid bare lave det igen, hvis du vil. Bare lige sådan. Kæde. Og hvad for en? Auctioneer, jeg ved ikke om du kan stave til det. Så hvis det er så gå ind i 6 drops. Ja, der er sådan... Ikke den her, eller hvad? Nej. Onyxia? Var det det? Nej. Nej. Det tryk på 6-tallet dernede ved Manacus eller noget. Der ja. Det der. Det der. Hvad for en? Auctioneer. Det der. Nå, auctioneer. Bye bye. Præcis. Jeg bruger den ikke. Kom med det en til. En mere. Have det med. Øj, 2 legendaries. Bluff. Så den på YouTube, Hvor så lader kan du det? måske få 50.000 views på den. Nå ja, på dansk. Filmer den også audio, Ja. så kan du bare lave English subtitles. Volley mir farsen! Jamen, jeg åbnede jo ikke pakken. Det var bare sådan helt... Det var lidt nederen. Nej, det er ikke. Det er, stadig det er, jo. det er, det Læg det på en gamer, vel? lidt nederen af det. Ja, lidt noget. Men det er stadig nice. Folk vil gerne se en nice pack. Og det var... Jeg har søgt på YouTube for nice pack opening i Hearthstone. Jeg er så sad, man. Øj, jeg gider ikke. Hvad er det? Free money? Hold kæft. Det er video til crazy. Din mor er free money. Jeg har Ja. lavet et partnership. Nå ja. Send til Lachlan. Lachlan. Lol, har jeg Golden Feral Spirit? Sense Demons. Godømmers. Jeg kan føle, at net til noget, der har været. Så er der fucking to. You what, mate? Hvad har jeg den her i? Golden. Fucking useless.
Nice. Øsætter. Den er nice, de flysticks, den der. Yeah. Hvis alle har den der flystick. Din mor har nice til Jeg skal bare lige have, Enchanted. Nej, hvad fanden hedder det? Crafted. Enchanted. Nostorm Malygos Alexstrasza Ragnaros. Hvad gerne er Raiders? Prøv at tænke en Golden Ragnaros, hvis jeg havde fået den. I dit præstedæk, sagde du. Hvad skal jeg ud her? Så. Væk med Gruul, og så ind med Ja. sætter. Så har du været 12 legendaries i gang. Så der er det min... Har du egentlig også den der legendary Priest som man fik Legendary? ved at købe noget? Nej, den købte jeg aldrig. Så den tæller du ikke med. Så du har stadig vundet over Hearthstone. Jeg har stadig vundet over Hearthstone, ja. Og Emil har sådan på lige. Mother Peach Go. Hvorfor er der blitz i den? Fordi jeg har råd til den, eller hvad? Nej, fordi det er det der random shit der. Okay. Nu stopper jeg med at filme.